Hold tilmeldte og gruppen, der sidder bag ved planlægningen, står klar til at klare lodtrækningen, og jeg vil egentlig bare give ordet videre til Thor Larsen. Ja, det er mig. Velkommen, og tak fordi I vil komme, og også til dem, der ser med på nettet. Det er rigtig fedt, at I vil se med. I år der har vi en masse sponsorer. Vi har kun fået offentliggjort to af dem, eller det vil vi gøre nu her. Og det er simpelthen Faxe Kondi, der har valgt at sponsorere os. Og Djursport. Der kommer selvfølgelig flere. Så det gør der. I år der er det igen os, der har stået for det. I år har vi så valgt at kalde os Nordjurs Event Crew. Det lyder lidt sejt, så det vil vi gerne hedde. Stævnet i år kommer til at vare over 2 dage, så vi kan spille mere fodbold. Yeah. Skal vi ikke bare gå i gang? Jo, det synes jeg. Første hold, det er magikerne Johanne fra Grenaa Klub. Næste hold, det er hestene på Grenaa Klub. Så har vi trukket pressemagasinet fra Jørgen Klub. Så har vi trukket Botilles Laver, Jørgen Klub. I kan godt klappe, når der kommer en god hold. Så har vi trukket Brave Warners, Grenaa Klub. Det er mit hold. Så har vi trukket et hold, der hedder AGF. Som også prøver. Og har vi trukket Krudt i Bæveren fra Avning Klub. Så har vi trukket Molle Screen Team fra Ørum Klub. Så er der Fiona Tippet fra Ørum Klub. Ørum 2 fra Ørum Klub. Men sandt, når vi ikke også får Ørum 1 fra Ørum Klub. Mundtråd. Så har vi trukket MacBat, eller MacBat hedder de. Sådan hedder det. Mølferne fra Grenaa Klub. Så er nogen, der hedder Pink Lady fra Ørum Klub. The Underdogs fra Ørum Klub. Rolato-banden fra Grenaa. Så er vi færdige med gruppe A. Den er nu fuldendt. Så trækker vi sidste hold i gruppe B, og det er Hønseknæpperne fra Allingåbro. Hvad er det her? De vilde piger fra Avning Klub. De ukendte Ørum Klub. Og sidste hold i bowlen. De tøse fornærmede bodybuildere, Ørum Klub. Og så er vi Mathis Bøhlund lige læst op, hvad for nogle hold, der er kommet i grupperen. Så tager jeg den selv. I gruppe 1, der har vi første hold, det er Magikerne Johanne fra Grenaa. Så har vi AGF fra Ørum. Ørum 1 fra Ørum. Rolato-banden fra Grenaa. I gruppe 2, der har vi hestene fra Grenaa, MacBat, Krudt i Bæveren, Hønseknæpperne. Gruppe 3, pressemagasinet Ørum, Smølferne fra Grenaa, Molle Screen Chief, De Vilde Piger fra Avning. Og det er så, det var så den. Så har vi gruppe 3 her. 4. Gruppe 4. Botilles Slaver fra Ørum, De Undertippet fra Ørum, Pink Lady fra Ørum, og De Ukendte fra Ørum. Gruppe 1. Så har vi gruppe 5,
Fredagvårdens Træner, The Underdog for Ørum, Ørum 2, de tøse på der med bodybuilder, hvad sådan det hedder. Og Ørum. Så det er så vores grupper, og de vil så blive offentliggjort på vores Facebook-side den 17. februar kl. 18. Så man kan se, hvem de skal spille mod, og altså kampprogrammet kommer også der. Så vil jeg lige sige, at i år må jeg fandme også godt komme, selvom at I ikke skal spille. Fordi at der er mange tilskueraktiviteter. I kommer over at spille noget FIFA, og noget, I kan slås sådan nogle sumo-dragter der. Så kan I spille hockey, og så kommer der en masse mere. Ja, det var... Og vi har skruet lidt op på præmieniveauet også til alle sideaktiviteterne, så der bliver masser af gang i den hele weekenden. Også for jer, som ikke kommer til med deres fodbold. Så til at komme med ned og få en kanon aften. Jeg tror, det var det for den her gang, Thor. Er det ikke? Jo. Vi vil runde af her, og jeg synes lige, vi skal slutte med at give Thor en kæmpe hånd. Jamen, det var det. Vi har lodtrækningen på plads, og programmet det bliver offentliggjort på Facebook-siden søndag den 17. kl. 18. Så der kan man gå ind og se, hvem man skal spille imod. Og der bliver også løftet en lille smule af sløret for, at der kommer ekstra sideaktiviteter. Er der plads til flere hold? Der er stadig plads til flere hold. Hvis at der skulle være nogen, så må de sende en mail til faktikondikop@gmail.com, og så tager vi den lige derfra. Så må vi se, om vi kan putte flere ind, hvis det er.